vigtigt, at du stemmer. Det er der mange, der har sagt den seneste tid. Men det er også vigtigt. Ellers er der nogle andre, der tager beslutningerne for dig. Der er også mange, der har sagt, at du skal stemme på lige præcis dem. Du tænker måske, at det bliver lidt for meget nogle gange. At de bliver lidt for ivrige. Så prøv at skrue lidt ned for fjernsynet og sluk radioen. Vend alle politikerne lidt. Og se dig i stedet omkring i dit eget liv. Jeg prøver det. Måske var der noget andet, man kunne stemme på. For eksempel nogen, der ikke har været så meget i fjernsynet. Stem på din far. Han har knoklet hele livet. Stem om værdigt ind i den tredje alder. Stem på Tante Tove. Hvis hun skal blive i sit eget hjem, får hun brug for mere hjemmehjælp. Stem på et samfund, der prioriterer at have råd til det. Hendes social- og sundhedsassistent kan du også stemme på. Hun tog ikke sin uddannelse for at udfylde formularer. Men for at være noget for de syge og de ældre. Stem, så vinden blæser. Så blæser møllerne nemlig med. Det er den energi, vi skal leve af. Stem på grøn teknologi og ren luft i ungernes lunge. Stem på din nabos teenager. Han er værd at investere i. Men han ved det vist ikke helt selv. Stem hans fravær ned og hans selvværd op. Stem på et Danmark, der ikke taber ham på gulvet. Stem på et ordentligt arbejdsmiljø og på arbejdsglæde. Du får brug for begge dele. Om nogle år mangler vi arbejdskraft. Så skal vi alle sammen tage en ekstra tørn på jobbet. Stem på Claus fra Thyborøn. For Danmark, hvor udkanten kommer på højkanten. For vi hører mere sammen, end er fremmede for hinanden. Stem på skatten. Ja, den er god nok. Stem på højere afgifter på fedt, Sukker og tobak. Så stemmer du samtidig på en ordentlig kræftbehandling. Tog til tiden og bedre uddannelse til de kommende generationer. Stem på dit barnebarns lærer. Stem endda på 2 af dem. Hvis han får 2 lærere i de første skoleår, Så skal han nok blive en rigtig god investering. Stem på år 2020. Men husk også at stemme på i morgen. Det er nemlig nu og her. Vi skal have din fyrede kollega i arbejde igen. Det er der både penge og mening i. Så stem på ham. Stem i det hele taget på enhver virksomhedslogik. At det, man investerer målrettet, kommer igen som overskud på bundlinjen. At vi bliver fattigere af det modsatte. Sådan er det også med Danmark. Stem på mig. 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 Jeg vil gerne opfordre dig til at bruge din stemme på det, der betyder noget for dig og dine nærmeste. Det er nu, det gælder. Stem Danmark videre.